I min virksomhed, der laver jeg primært uddannelse. Jeg laver sundhedscoachuddannelse, og så laver jeg en psykoterapeutisk uddannelse og noget NLP-uddannelse. Jeg har indtil nu benyttet video primært i forhold til at informere om nye tiltag, om nye produkter eller nye ting. Jeg har måske lavet en gang om måneden for at komme med et alternativ til et nyhedsbrev. Men fremover bliver det jo så mere, fordi jeg laver de her webkurser, så film kommer til at fylde mere i min virksomhed. Jeg prøvede sådan nogle gange at få sat et kamera op og så bare optage min undervisning, men jeg kunne slet ikke forlige mig med det. Så jeg begyndte sådan at gå og arbejde med det inde i hovedet, og så opdagede jeg ved, jeg tror det har været et nyhedsbrev af en eller anden art, jeg fik ind ad døren, hvor Filmskole for Selvstændige blev nævnt. Og så var jeg inde og tjekke det af, og så tænkte jeg, det bliver jeg nødt til at prøve. Altså et eller andet kan det lære mig, det er helt sikkert, fordi jeg ved så meget. Og jeg synes, det var fedt. Jeg synes, det er en fantastisk måde at blive undervist på, fordi man får de der små sekvenser, som passer rigtig godt til mig og mit temperament. Lidt af gangen, og så kan jeg arbejde det ind. Jeg har brugt Michaels video og hele hans undervisningsforløb der på hans webkursus rigtig meget. Altså hver gang jeg har været i tvivl om et eller andet, så kan jeg jo bare gå ind. Jeg ved nogenlunde, hvor jeg skal finde det, og så kan jeg se det igen. Nå ja, det var sådan der, man skulle. Hvordan er det nu, man uploader? Nå ja, det gør man sådan der. Altså hvis man har lyst til at arbejde med de her ting og indbringe eller bringe det ind i sin virksomhed, så synes jeg, at Michaels kursus er et absolut must. Det er noget med at blive vant til det. Det er noget med at blive fortrolig med det. Det er noget med at lave alle de der mærkelige bloops, som man skal have lavet, ikke? Og bevæge mig i den her tankegang om at formidle på anden måde end bare på skrift, som jeg jo altid har været vant til. Hvis man gerne vil ud og arbejde med det her, eller arbejde med i sin virksomhed, altså med video og film, så må jeg sige, og det får jeg ikke nogen penge for, men jeg vil gerne sige, Michaels kursus, det er altså... Det er virkelig en rigtig god hånd i ryggen til at komme i gang, fordi der er meget tryghed i det her med sådan lige at have det tekniske på plads, når man nu er glad amatør, som jeg er.